Vi sidder her igen. Det gør vi. Og vi er nået til Robert Mondavi. Ja. Private Selection Pinot Noir. Navnet Robert Mondavi er der rigtig mange, der kender. Og med rette. Han er sgu lidt af en celebrity i USA. Egentlig født Robert Gerald Mondavi tilbage i 1913. Han er desværre rest in peace færdig på denne jord. Død i 2008, men hans brand og hans vingård, den lever videre. Den opmærksomme vindrikker vil måske bemærke, at den er faktisk lidt mørk i forhold til, der står Pinot Noir. Jeg synes ikke, at den har en farve, der ikke kunne lade sig gøre for ren Pinot Noir. Nej. Men det, der er ved den amerikanske, det gælder sådan set al vinlovgivning, det er, at for at man må skrive Pinot Noir foran med store bogstaver og ikke skrive noget andet, så skal det bare være 80%. Og det vil sige, at her, der har de valgt at lave 83% Pinot Noir, og så er der lige skudt Petit Verdot og Syrah i. Ah, og det er Syrahen, der giver far. Ja. Det er varme krogerier, det er lakrids. Det er vanilje. Absolut vanilje. Den er absolut fået fad. Det har den. Ja. Jeg mener faktisk, at jeg husker, at den havde fået fransk fad. Ja. Så de der amerikanske vaniljenoter burde ikke være der, men... Men jeg synes, de er der. Men den har stadigvæk noget... en masse. Så der er lakrids, der er kakao, der er... En cigar, faktisk. Ja. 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 Jeg siger noget ærligt. Hvis du havde givet mig den her blind, så havde jeg aldrig gættet det var Pinot Noir. Nej, det tror jeg ikke, jeg havde. Der er et eller andet sådan lidt kandiseret i smagen, sådan lidt tutti frutti. Ja. Det er meget det er meget styret på alkohol og frugt, og meget lidt styret af syrebalance. Jeg synes, at det trods alt, det har masser af frugt, det er potent. Jeg har stadigvæk noget syre. Mm. Ikke også så meget, men nok til, at det lige redder det, for det ikke bliver for flat. Ja. At det lige får noget liv ind i alt det her mørkebær. Jeg synes, at noget af det her sødme, noget af det her frugt, det skal spille sammen med noget andet, sådan lidt sødmefuld stil. Så jeg vil faktisk gå tilbage i sådan noget mormormad af for eksempel glaseret skinke. Ja. En lammekølle. Sådan en langtidsstæk lammekølle med rosmarin og... Det har faktisk været et udmærket bud til noget julemad. Det var Robert Mondavi. Det var, ja. Og en... En gammel kending. En powerpinot, må man sige. Pumpet med en lille smule amerikaniseret ovenpå, ikke? Ja. Nu har I nok smagt Pinot Noir før, og så ved I godt, at det her det er ikke en klassisk Pinot Noir. Og hvordan kan man så se, om en Pinot Noir smager, som den her gør? Det kan man desværre ikke. Nej. Man kan selvfølgelig prøve at undersøge vinen og høre sin vinhandler eller sin mand i supermarkedet, eller hvor man nu køber vin. For det er ikke rigtig nogen tell signs på, at det skulle smage sådan den her. Det var ikke fordi, hvis den havde 17,5% i alkohol, må måske have nogle hens op. Det var ikke helt normalt Pinot Noir, men det har det ikke engang 13,5. Det er meget normalt for en amerikansk pinot. Ja. Altså ikke desto mindre, så er det et sjovt glas. Det er det i hvert fald. En vild amerikansk pinot. Så, og vi håber, at I nød det. Ja. Og så er der ikke mere at sige end god vin. Godt selskab. God weekend. God weekend.